Så er jeg tilbage med endnu en video, som jeg har glædet mig utrolig meget til at lave til jer alle sammen derude. Fordi jeg ser utrolig meget YouTube. Hver gang at der kommer en ny maskine ud på markedet, så ser jeg lige, hvordan er den? Er den god? Vil folk recommende den? Eller vil frisører recommende den? Så nu er jeg her og vil tale om de her produkter. Åbne dem op for alle frisører, der følger med. Også til dig, der interesserer dig inden for frisørfaget. Jeg har forskellige maskiner. Jeg har nogle maskiner, nogle trimmers, nogle shavers og en rigtig god hårtør, som jeg glæder mig faktisk til at åbne. Den ligger lige her. Jeg tænker, vi starter med den her. Kassen, den er lidt kedelig, men lad os prøve at åbne den og se, hvad der er i. Det her, det er en shaver for JRL. Det er en rigtig kedelig kasse, sort kasse, men jeg har ikke fået testet den ud endnu, og jeg vil rigtig gerne se, hvad den kan. Jeg har hørt, at den skulle være rigtig god. Det her, det er magnetisk, så det er rigtig fedt. Lyden er også rigtig stille, så det er også kun en god ting. Kassen, den kommer selvfølgelig med en oplader. Den glæder jeg mig rigtig meget til at bruge og teste ud. Og så har vi selvfølgelig også lige en olie. Olie, det er must have i frisørsalonen. Den bliver meget interessant, fordi jeg ved, nu hvor den kun har én single foil shaver, så vil jeg ikke bruge den nødvendigvis til fades, men det jeg vil bruge den, det er til skæg, måske lige over linjen eller under halsen. Det er den rigtig god til. Lad os rykke videre til Walt Vapor. Den her, den glæder jeg mig rigtig meget til at åbne. Jeg har også hørt ekstremt meget om, at den her, det skulle være sindssyg maskine, og alle bruger den i USA. Jeg har ikke fået brugt den endnu, så lad os prøve at åbne og se, hvad den kan. Jeg føler, det er altid federe, når tingene kommer, hvor man bliver lidt mere excited over at åbne den. I så den forrige JRL Onyx, den var lidt rimelig kedelig, men Walt gør et fantastisk arbejde med at lægge maskinerne ind, sådan, så man får virkelig følelsen af at åbne, og man glæder sig til at åbne. Den er rimelig let, den er ekstremt let faktisk, og den larmer en lille smule, men det er også fordi den er utrolig kraftig. Jeg blev faktisk overrasket over, hvor kraftig den er. Der er selvfølgelig oplader. Walls originale oplader, den følger med. Det er også meget fedt, at de alle sammen bruger den samme oplader, fordi så kan man bruge den til Walt Magic Clip, man kan bruge den til Senior, man kan bruge den til alle de andre maskiner, der er. Afstandskammen, det har vi herover. Jeg kan i hvert fald se, at den har nogle store guards, men lad os se, hvad der følger med. Det bliver meget interessant, fordi nogle de kommer med op til 4 guards, nogle kommer op til 5-6 guards. Ui. Så lad os se, hvad den her har. Den har 1,5 til 5 guard. Og så har de også Walt's Flat Top Comb. Det her, det er golden til i hvert fald at clip over comb. Det kan man bruge. Man kan bruge den her, og man kan også bruge selvfølgelig en større en. Den her, den glæder jeg mig til at lave nogle tutorials med selvfølgelig, hvor jeg viser, hvordan man laver en fade. Men vær klar på at se nogle videoer med den her. Det skal nok blive rigtig fedt. Det her, det er Walt's nye Magic Clip. Den er den opgraderede del. Jeg ved, at der er selvfølgelig en klipper og en trimmer med. Så den her, det er jo lidt opgraderet del. Det plejer man ikke at få. Man plejer at købe den separat. Men nu har de givet en boks, hvor begge to følger med. Det er også en rigtig god mulighed for jer barbers. I hvert fald hvis du er ny og køber sådan en her, fordi så får du det både billigere og du får begge ting i. Lad os prøve at gå igennem, hvad der står. Der står, at den har Clipper Crunch Blade Technology. Det betyder, at så når du klipper, så kan man faktisk høre, hvad du klipper af. Det er en must have, hvis du er ny frisør. Sidst på videoen, så smider jeg også en rabatkode til, sådan så I kan få alt det her, I ser, til en lidt billigere pris. De er så ekstremt gode til at pakke tingene ind, sådan så man bliver rigtig excited over at åbne den. Det her, det er noget helt nyt, de kører den. Det har jeg faktisk aldrig set, hvor de pakker den ind i en lille taske til, hvis man skulle ud og klippe, så har man i hvert fald en lille kasse, hvor man tager det her med. Der er en maskine, en trimmer, en oplader, afstandskammene. De kommer kun i premium guards. Det er altså de her 3, man får
Man får ikke hele den, jeg lige fik fra en halv til 5, så man får kun de her 3, og så har vi de 2 bæster herover. Jeg synes farven den er fantastisk, både fordi at man har den i helt sort og så nogle små gulddetaljer herover. Den er let, som den altid har været. Magic Clip har været kendt for at være så let, som den er. Det her, det er trimmeren selvfølgelig. Altid dejligt lige når man kan rive noget plastik. Det er den her, jeg bruger hver gang, at jeg skal få håret væk, så det er en kæmpe anbefaling. Den her, den har jeg glædet mig utrolig meget til at bruge, fordi det her, det er, og jeg siger det lige pt, så er den her maskine, Stylecraft Instinct, min yndlingsmaskine. Jeg har nogle kollegaer, som har brugt den, og ærligt, jeg har prøvet den en lille smule, men jeg har ventet med at åbne min, til at åbne den til videoen til jer. Så det jeg elsker med Stylecraft, det er bare, altså, de har 3 forskellige maskiner. Det er jo lidt ligesom at få 3 helt nye maskiner, men de her 2, det er bare coversen, så man kan ændre coveret på selvfølgelig den originale maskine. Lad os prøve at tage et kig på den og holde den. Det her, det er maskinen, som jeg elsker at bruge. Det jeg elsker ved den, det er bare, at den er så lille, så man føler ikke, man har en maskine, men man har en så kraftig maskine i hænderne. Især også, når man skal komme ind i de der helt små områder om bag ørerne, så er den rigtig, rigtig god til sådan noget her. Ej. Maskinen, den er så kraftig. Den her, det er virkelig en af mine yndlingsmaskiner, der er derude lige pt. Man får Stylecraft stand med. Det er en sindssyg ting, fordi så kan man have den stående på en station, og så lige have den, sådan, så den ikke fylder så meget. De her afstandskammer er også dem, jeg bruger i butikken til mine kunder, fordi jeg synes bare, at Stylecraft, de er så sindssyge. De er så sindssyge at bruge, fordi de er magnetiske. Så man klikker den bare på, og så kan man hurtigt fjerne den. Og så har den selvfølgelig også de her 3 dejlige covers, som man kan udskifte, hvis man så bliver træt af farven. Hvid, det er min yndlingsfarve, så jeg har tænkt mig direkte at lige skifte den til hvid. Lad os hoppe videre over til det her. Det er dens lillebror, Stylecraft Pro Metal Edition Instinct, men i shaveren. Det her, det er en hjernedød maskine. Altså, jeg har prøvet den før, og den kan kun anbefales, fordi den tager alt håret, altså den tager håret virkelig, virkelig hurtigt. Det er sindssygt, hvor hurtigt det går. Der følger selvfølgelig også en stand med. Det er ikke altid en shaver følger med en shaver har en stand, men det har den her. Stylecraft har været rigtig flinke. Når de så står på bordet, så står de sådan her, som er rigtig fedt, sådan så man kan oplade den hurtigt, og de ikke fylder så meget plads. Så det her, det er sindssygt. Så har vi Stylecraft Pro Instinct X-modellen. Den har jeg aldrig nogensinde prøvet. Den glæder jeg mig rigtig meget til at prøve, så jeg håber, at den er lige så god som Instinct, den normale. Fordi den elsker jeg, men den her, den bliver jeg spændt på at åbne. Igen, det der er med Stylecraft, de kommer altid med 3 forskellige farver, sådan så man kan vælge mellem sort, hvid og rød. Lige når jeg har den i hånden, så er den også ekstremt let. Jeg elsker maskiner, der ikke er alt for tunge, fordi så kan man godt blive træt, hvis man har arbejdet i nogle timer, og man bruger en rigtig tung maskine. Men lad os prøve at høre. Den har en fin lyd. Den larmer ikke alt for meget. Den kunne selvfølgelig godt være lidt mere stille, men en kraftfuld maskine skal måske larme lidt, fordi at den er så kraftfuld. Men igen, så har den rigtig mange ting fra Stylecraft Instinct. Det gider vi ikke at gentage. Så har vi vores længe ventede Fintør fra JRL. Den her, den bruger alle frisører. Den er jeg sikker på, at I har set, der er rigtig mange frisører, der bruger den. Jeg har prøvet den. Jeg har faktisk testet den ud, fordi jeg kunne ikke vente med at unboxe den. Så jeg har prøvet den, og så pakket den lidt ind igen. Men det jeg kan fortælle om den her maskine, det er bare, at den er afsindig kraft. Den er meget let. Man har selvfølgelig de her action buttons, man kan skrue op og ned for temperaturen. Kraften på maskinen kan man også skifte. Og selvfølgelig den vigtigste af alt, det er, at man også har cold press button, sådan så at den kun skyder med kold. Man får selvfølgelig også attachment til maskinen.
sådan så man bare lige kan sætte den i, og så style håret og gøre det lidt fokuseret, hvor du rammer. Men den her, det er ikke den, jeg plejer at bruge. Jeg elsker at bruge den her. Det er til krøllerne, så man bare lige kan få varm luft i håret og lige style det. Så den her, den er hjernedød, og den vil jeg også recommend, hvis du har en hårtørrer derhjemme, som ikke har den her, eller i salon, som ikke har en hairdryer med den her attachment, så vil jeg rigtig gerne anbefale dig. Fordi det er sådan en der, man skal have. Jeg føler, man kan style håret meget bedre. I hvert fald krøller, det er det, jeg har. Så man kan style krøllerne meget bedre med sådan en her maskine. Som sagt, så har jeg prøvet maskinen, men nu får I muligheden for lige at høre, hvor kraftfuld den er. Det her, det er sindssygt. Den varmer altså håret rigtig hurtigt. Så er vi færdige med at unboxe det hele til jer. Jeg håber, at du kan lide videoen. Husk selvfølgelig like, subscribe og kommenter lige en besked på, hvad I rigtig gerne vil se til næste gang. Og igen, så sagde jeg tidligere på videoen, at jeg havde altså en rabatkode til alle jer derude, der så med. Hvis I går ind i OS Frisørartikler og typer AH5, så kan I få yderligere procenter på alt det, de har derinde. Jeg håber, du kan lide videoen. Vi ses.